åbnet sluserne. Så tænder vi lige for luften til menneskerne. Mads Holger? Ja. Hej Mads Holger. Holger fra Herning. Hej Mads Holger fra Herning. Monte Carlo på P3. Fuldstændig rigtigt. Vi samsender lige nu, skal vi skynde os at sige. Det er givetvis første gang, at det sker. Det er Radio 24/7, der samsender med P3, og dem vil jeg også sige til, drenge, skal ikke være nervøse, men I er altså direkte i radioen nu på Radio 24/7. Det håber I er med på. Vi skal prøve at styre begejstringen. Det er godt, det er godt, og nervøsiteten. Jeg skal sige til jer, at jeg står i Herning. Jeg laver ret fra Herning hele september måned, og man har taget utrolig godt imod mig her i byen. Så sent som her i weekenden har jeg fået en læderlighter. Altså en lighter lavet af læder. Ja. Jeg har mange søde og rare mennesker, og så kommer det mig pludselig for øre her tidligere i dag, at I har lavet halløj med Herning. Det skal jeg lige til bunds sige, hvad drejer det sig om? Når du siger halløj, så vil det jo nok referere til alle de Melodi Grand Prix, der har været, fordi vi sidder jo her i København og er jo på mange måder glade for, at vi har fået Melodi Grand Prix herover. Ja. Men det er faldet nogen for brystet, tror jeg, i Herning. Det skal jeg hilse at sige.